Fuck, jeg glæder mig til, til EP'en kommer ud. Det gør jeg også. Det bliver fandme så bedre. Mm. Det er sådan, aldrig haft en proces, som er så sådan porøs, eller sådan. Altså, vi er jo stadig i gang med at lave numrene nu, faktisk. Ja. Det er sådan, det bliver ret vildt det der med at lave noget færdigt, aflevere det med det samme, og så sådan bare udgive det lige med det samme. Vi er i studiet i dag med Nate. Det er første gang nogensinde, at vi prøver at skrive noget musik sammen med andre end os selv. Og indtil videre har det været en udsøgt fornøjelse. Du. Ja. Mod det. Ja, det er sådan. Ja. Altså, det har aldrig været tættere på. Altså, vi har aldrig været sådan mere personlige, end vi er lige nu. Nej. I vores musik. Og sådan generelt. Og det er også sådan, det er virkelig ikke, altså det, der er ikke noget filter på længere. Der er no filter. Det er sådan, det er virkelig sådan lige præcis, hvad man har lyst til. Mm. Og det føles rigtig godt. Det føles rigtig godt. De sidste par måneder har vi haft rimelig travlt. Der har vi har spillet rigtig meget. Ture livet. Ja, vi havde en fantastisk Skanderborg og sådan og andre ting. Og så har vi jo gjort vores singler færdige, og alt hvad der ligesom har været omkring det, og sådan i forhold til musikvideo og sådan noget visuelt. Det er første gang, vi har udgivet noget, som folk virkelig tager stilling til, altså fordi On The Run og AM er så to forskellige numre, og så er der nogen, der synes, at AM er noget lort, eller noget wannabe, eller sådan eller andet, og det er sådan, det er ret fedt at mærke, at folk sådan har så stærke følelser, og får så stærke følelser omkring det, at de rent faktisk har lyst til at gå ind og kommentere og skrive og blande sig. Killer groove. Still. Den her weekend, der har vi spillet 3 koncerter på 2 dage. Og nu er vi her, det er søndag. Så skal vi spille torsdag, fredag og lørdag næste uge. Så vi har lige 3 dage her til at prøve at få lavet et eller andet færdigt. Fucking bussen kører lige nu, altså. Det er sådan, det skal være. Siden vi startede, der er der måske ikke sådan helt absurd meget. Vi har været igennem ret meget lort jo. Sådan både praktisk og alt muligt, der ikke har noget med musik at gøre egentlig. Sådan, både haft issues med nogle pladekontrakter, vi skrev under på, og så har vi jo sådan blevet en mand mindre, og vi har ikke haft en manager i så lang tid, og alt har været sådan rundt at vende og ude at vende. Og vi lever af vores drøm. Det kan vi stoppe og sige hver dag. Så kan vi sige, at vi lever drømmen. Og det vi altid har vildt, og det vi altid har drømt om. Jeg kan sige, at jeg vil lave det her til at dø, altså. Og jeg er 24 år gammel. Jeg tror, man kan sige det meget enkelt. For første gang i det her bands historie, føles det virkelig, virkelig rigtigt det her gang. Ja. Jeg tror, det bliver helt sindssygt herfra. Og så er der er noget udland, der begynder at ske næste år også. Ja. Det glæder vi os også rigtig meget til. Mm-hmm. Ja. Jeg tænker, der er gået 2 år, mand. Jamen, det er så vildt. Det er så vildt. Altså, det er spændende. Jeg synes, det er så grinerende at tænke på mit år. Altså, jeg har så mange drømme og så meget sådan, så jeg håber, der stadig sker. Det er også det, der er fedt. Jeg håber, der er så mange ting, jeg håber, der sker. Ja, altså, virkelig. Som jeg er så langt fra at være færdig med det her liv, eller den, altså, og sådan. Vi er først lige begyndt. Det er det. Vi er først lige begyndt, altså, det skal folk også lige forstå. Altså, vi er først lige begyndt. Mm-hmm. Det kommer til at se rigtig meget til os, og vi går ingen steder. Så kommer vi tilbage igen.